Hvis barn er man egentlig, når man ikke kender sine biologiske forældre? For 13 år siden måtte jeg erkende, at jeg kunne ikke være forenlig med familien, og jeg ophævede min adoption. Og det vil sige, at på mine papirer står der prik ud foran forældre, og jeg er derved slægtsløs. Er fravalget af børn det sidste tabu i vores familieforståelse? Og så er der alle os andre, som jo faktisk er mange, vi var syvende kvinde, som så er egoistiske og lever som dengang vi var 18 år gamle, og har tid til at lakere negle tydeligvis og gå i gode sko. Og kun tænker på os selv, selvfølgelig. Hvad betyder sund livsstil for fertiliteten? Så derfor havde vi jo også, Sende og jeg, havde også brug for ligesom at give ned og komme på ferie og måske være usunde. Og lige så snart vi gjorde det, så kunne man et par uger efter måle det i min sædkvalitet. Løber tiden fra ønsket om at stifte familie? Hvis vores døtre kom som 17-18-årige og sagde, så nu vil jeg have børn, og det er faktisk der, man er maks fertil, så vil jeg da nok personligt tænke, Tonen er let, men emnet vigtigt, når Anna Absalonsen har en forfatter, en jordmor, en datingsite-stifter, en filosof og en body-STS-terapeut i studiet til en samtale om børn eller ej. Se Livsvalg på DK4 på tirsdag.